Og jeg er her altså ikke alene, for Abdel er her selvfølgelig også, men kommer ræsen. Ja, og tak skal I have, drenge, for vi skal blandt andet kigge på sæbekassebiler. I weekenden der er der nemlig det første Danmarksmesterskab i sæbekassebil. Nemlig, og så har vi i aften også besøg af skuespiller Sisse Babett Knudsen. Hun har nemlig lige været i London sammen med resten af holdet bag tv-serien Borgen for at modtage en meget fornem britisk pris, nemlig BAFTA'en for den her tv-serie, som vi danskere har elsket søndag efter søndag i månedsvis. Og så var en af verdens mest magtfulde kvinder som bekendt i Danmark i dag. De første danskere har været helt tæt på Hillary Clinton, så i aften der kigger vi nærmere på, hvordan hun er, når man møder hende i virkeligheden. Men allerførst, så skal det altså handle om bryster. Og så er vi klar til start. De har været populære i flere generationer, og sæbekassebiler hitter stadig hos både børn og legesyge voksne. I weekenden begynder de indledende runder til det første Danmarksmesterskab af slagsen, og derfor afholder vi i aften et lille miniløb. Arrangør Ulrik Dreisig, velkommen. Tak skal du have. Hvorfor skal vi have et Danmarksmesterskab i sæbekasseløb? Jamen, vi synes egentlig, det er meget sjovt og pudsigt, at der er Danmarksmesterskab i alt fra dart til fodbold. Men der findes ikke et Danmarksmesterskab for sæbekasseløb, selvom det er en disciplin, som har stået på i generationer. Og vi kender alle sammen, vi har bygget en sæbekassebil med vores forældre, men der findes egentlig ikke et egentligt Danmarksmesterskab. Det synes jeg er meget sjovt at kunne prøve at afholde. Selvom der stadig er nogen, der bygger sæbekassebiler og afholder små enkelte lokale løb, ikke? Ja, der er masser af løb rundt omkring i landet, men der findes egentlig ikke sådan et officielt Danmarksmesterskab, og det synes vi kunne være ret sjovt og fornyende at prøve at lave. Og hvordan kommer mesterskabet så til at foregå? Jamen, det kommer til at foregå ved, at der er 30 indledende heats. Så først så bliver man mester af sin lokale by, og så er der 3 regionale finaler, og til sidst så er der en Danmarksfinale i København i september måned, hvor man så bliver egentlig Danmarksmester i sæbekasseløb. Det lyder meget professionelt. Ja, vi prøver at gøre det meget professionelt. Okay. Jamen altså, når jeg kigger på de her, så ser de meget forskellige ud, de her forskellige biler, og nogle af dem er lidt mere pimpede, end jeg husker dem som barn. Hvad er der af regler? Jamen, det er sådan, at den skal primært være bygget af træ. Der skal være 4 hjul, der skal maks være 1 chauffør og maks 2, der skubber. Og derudover så har vi præmier for den mest pimpede bil, eller mest og flottest stylede bil, som vi honorerer i hver enkelt by rundt omkring i landet. Det er klart, at en sæbekasse som den her, hvor man kan skubbe rigtig hurtigt, og det er jo klart, det er en fordel, for det handler om at komme hurtigt igennem kurver og sving og så videre. Og lad os lige se, hvordan det kan foregå, for herovre der har vi 2 hold, der har prøvet det før, og de har taget deres sæbekassebiler med, og Ulrik, mens du lige tænder ned, så kan jeg jo, først når jeg har skudt, så må I køre, ikke? 3, 2, 1. Ser du? Ja. Og måske skal jeg lige vifte med sådan en her. Sådan. Tillykke. I er vinderne. Vi øvede det lidt før udsendelsen, og der var det ikke jer, der vandt. Hvad har I gjort for at vinde? Ja, giv den lidt mere fart. Giv lidt mere gas? Ja. I holdt tilbage, da vi prøvede? Ja. I overvejer også at stille op til DM, for de har lyst til at stille op? Ja. Ja. Lad os lige prøve at tale med nummer 2. Så kan du, Ulrik, lige give en guldmedalje. Skål. Hvad så? Hvorfor vandt vi ikke her? Fordi at vi blev skubbet lidt ind mod trappen, og så stødte vi oven på et trin. Var det snyd så? Må man godt skubbe, eller hvad, Ulrik? Hvordan er det med reglerne? Ja, man skal selvfølgelig være god ved sine medkører. Man må ikke lave kørsel, som rent faktisk forhindrer de andre i at komme frem. Og det var det, der skete? Ja. Ja, så I snyder faktisk herovre? Nej. Det er i orden. I får også en medalje, er det ikke rigtigt? Jo, det gør I hvert fald. Så håber vi, at I kigger lidt på jeres taktik, fordi de indledende runder, de starter altså her i weekenden. Ja. Og så man gerne lige vil finde ud af, hvordan og hvorledes og regler og så videre, så kan I gå ind på vores hjemmeside, dr.dk/aftenshowet. Og nu vil jeg godt vædde med, at der sker præcis det, som skete sidst, vi viste den her lille Bambi, nemlig at vores mail-inbox, den simpelthen svømmer over med henvendelser fra jer, som synes, det er da bare for nuttet at have sådan en lille Bambi. Så du det der trick der med, at den synes bare, det var dejligt at blive Jamen altså, jeg tror, den selv tror, den er en kat eller en kanin eller sådan noget. Ja, spørgsmålet er, hvad Bambi egentlig tror, Bambi er. Nå, men vi skal jo lige fortælle, at Jan Andersen, han er altså en lille smule bekymret, fordi nu er jagtsæsonen jo gået ind. Ja. Og hvordan er det så, når man har en Bambi gående derhjemme? Det er noget med lige at
have nogle skilte op og sige, skyd ikke, det er et kæledyr. Eller... Og specielt hvis Bambi har set filmen, Disney-filmen Bambi, så vil Bambi nok blive rimelig... Nej, det er det værste. Der skal vi slet ikke hen. Vi har noget andet, vi lige skal... Ja, vi synes jo, at vi skal have en revanche i sæbekassebil. Ja. Nu vandt blåt hold lige før, så vi skal lige køre lidt tilbage guld. Sådan, ja. Og så er I klar på en revanche. Det kan være, at I får lov til at beholde guldmedaljen. Jeg ved, ja, det finder vi ud af bagefter. Er I klar? Tæller du ned, Louise? Så tæller jeg ned. 3, 2, 1, kør! Nej, de mener det virkelig. Ikke i havnen, for guds skyld. Ja. Ja, men altså. Sådan der. Halløjsa, godt gået. Så står den 1-1. Så står den 1-1. Lige op til de indledende runder. Ja. Hey, gul hold, kom lige herover. Kom lige over, I skal lave sådan et vinderinterview, Gul hold. Det skal de vende sig til, når de er med i sådan noget professionel sport. Så kommer jeg over til jer. Prøv lige at fortælle mig, hvad gjorde I anderledes den her gang? Det ved jeg ikke. Vi gjorde sådan lidt det samme. Hvad tror du var bedre den her gang? Vi stod i inderpladsen, den gode plads, som hver gang vi har øvet det her, så har vi... Så er den, der står i inderpladsen, vundet. Skriv lige den ned, flot hold. Der er noget med pladsen. Tillykke med det i hvert fald. Nu står den 1-1. Det var godt gået. Oleg, der er altså, man kan være op til 5 på et hold, ikke også? Jo, det er det. Der er forskellige. Der er 5 hold for hvert løb, og der er 2 forskellige klasser. Man kan både stille op i familieklassen, og så kan man stille op i entusiastklassen. Held og lykke alle sammen, og tak fordi I så med i aften. Tak til Aftenshowet.